I den nye C5, der er baseret på Microsoft Dynamics NRV, der er der kommet et værktøj, der hedder Rapid Start. Og med det værktøj, der får man mulighed for at behandle og manipulere data fra C5, udlæse det til Excel, berige det med yderligere data og læse det ind igen i C5. Og det vil jeg give et eksempel på her i den her video. Du skal gøre det, du går op i søgefeltet i højre side, og så skriver du Rapid Start. Så kommer du ind her under Lister, der klikker du på nederste menupunkt Konfigurationspakker. Til at starte med, så skal vi oprette en pakke. Du klikker på Ny, der står op i venstre hjørne. Så skal du angive to ting, en kode og et pakkenavn. Her i det her eksempel, der vil jeg prøve at udlæse de kunder, debitorer, der ligger i C5. Det vil herud i Excel, så vil jeg mulighed for at i Excel kunne tilføje en masse nye og bagefter indlæse dem igen. Så jeg giver koden, der hedder kunde. Under pakkenavn, der skriver jeg kunde. Stamdata. Det er det kun til dit eget brug, men det kan være, at det er noget, du vil gøre sådan løbende. Derfor giver det god mening, at du giver nogle navne her, der er beskrivende for dig, og du kan huske. Under tabelidé, her der vælger man, hvilke tabeller er det, man vil have udlæst til Excel. Jeg vil gerne udlæse mine kunder. Tabelidé nummer 18, der står debitor. Men jeg har adgang til samtlige tabeller her, stort set fra C5. Så jeg kan udlæse lige præcis de data, jeg vil inden fra C5. Det er bare at angive tabellerne, og så udlæse den. Og man kan sagtens angive flere tabeller i samme pakke, man vil udlæse. Men jeg vil kun have kunderne med ud, så det er tabel 18. Så klikker jeg OK. Under handlinger, der kan jeg sige udlæs til Excel. Klikker vi ja. Så angiver du et filnavn, der hedder kunder. Så du gem. Det her kan der lige gå der lige nogle minutter med, alt efter hvor mange tabeller og hvor meget information, der ligger i C5, som du er i gang med at udlæse. Men nu er den færdig. Det er udlæst. Her har jeg nu et Excel-ark med informationerne fra C5, med de kunder, der var oprettet. Dem har jeg her. Der ligger altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kunder. Hvis vi lige går tilbage til C5 og klikker på kunder, kan man se, det passer med de kunder, der ligger her. Der er rigtig meget information generelt i C5, fordi den er baseret på NRV, der bliver trukket med ud, når du bruger Rapid Start. Og det er ikke al information, du lige kan se på skærmbilledet i C5, men meget af det er nødvendigt, når du udlæser. Det er markeret igen, når du indlæser. Så er der en masse information, der bliver sat, når du udlæser. Hvis man for eksempel skiftede fra et andet økonomisystem, og man kunne læse informationer derud i Excel, så er det altså bare at sidde og kopiere nu, at her skal vi have kundenummer. Nu vil jeg oprette en ny kunde. Så skal vi se, om der kommer andet vigtigt, vi er nødt til at med. Nej. Nu har vi angivet en ny kunde her. Vi har gemt arket, og vi lukker ned. Nu vil vi gerne indlæse det. Så går vi tilbage i vores skærmbillede, og så vælger vi indlæs fra Excel. Her finder vi Excel-arket, klikker åben. Nu er det indlæst. Så klikker man på anvend pakke. Nul fejl blev fundet. Det var godt. Klikker vi OK. Klikker vi tilbage her på kunderne, så kan vi se, der er kommet en ny kunde herop nu. Vi har fået navnet med ind, og vi kan se, hvornår det er rettet. Dato, postnummer, by, land, telefonnummer, e-mail, hjemmeside. Vi har fået vores kreditmaksimum på 100.000 kommet ind. Klikker vi på handlinger og finansielle oplysninger,
Nu prøver at se. Så har vi også fået vores virksomhedsbogføringsgrupper, moms, virksomhedsbogføringsgruppe og debitorbogføringsgruppe er blevet sat, og CVR-nummeret kom ind. Det vil sige, at den her kunde, den er nu klar til, at vi kan bogføre på den. Men det her, det er sådan set princippet i RapidStart. Du udvælger de data med RapidStart-konfigurationspakken, så vælger du de tabeller, du vil have med, for at over i det Excel-ark, kan behandle der, eventuelt kopiere for andre Excel-dokumenter, hvis du havde udlæst for et andet økonomisystem. Det kan også være, at din leverandør har sendt dig nogle filer med varenummer og varebeskrivelser, du vil læse ind i lageret. Det kan du også gøre på den her måde. Så gemmer du det, læser det ind igen via RapidStart og klikker Anvend pakke, og så har du indlæst data.